super spændende. Har du da rigtig peps, mand? Jeg har feber. Du har nok mere feber end mig. Altså, jeg havde jeg selvfølgelig også totalt adrenalin. Men altså, jeg kørte den på autopilot. Jeg var fuldstændig iskold. Så var der det, at den begyndte... Hvor langt gik den, det så jeg ikke? Nej, den kom jo stille og roligt gående. Jeg hørte, den hostede. Den hostede jo 50 meter fra os. 60-70 meter fra os, tror jeg. Så på et tidspunkt, så hørte jeg græsset. Så kunne jeg godt... Altså, jeg var næsten sikker på, at det var dens område, det her. For den her, jeg havde en anden bukfægt tidligere i dag. Da lige det, vi kom ud, faktisk kvarter efter vi kom ud, så vi den jage rundt med en pæn gaffelbuk. Og så tænkte vi, altså jeg tænkte så, det her, det er jo stedet. Den skal nok komme tilbage igen. Men hold op, det tog da lang tid. Jeg synes, at skudets vinkel var rigtig nok. Ja. Men den dykker jo meget lige til sidst, jo. Gør det? Men jeg tog 20 meter pinden. Ja. Og hvis den nu har stået på 3-24 meter, ikke, så rammer jeg den lavt, jo. Ikke? Men der er jo ingen tvivl om, du har ramt den. Ja, ja. Men jeg ved ikke, hvordan anslaget lød. Jamen, jeg synes ikke... Jo, altså anslaget lød jo et eller andet sted. Altså, den lød jo ikke hul, som om jeg ramte den bagud. Nej. Så det lød, som om jeg ramte... Men det kunne godt have været helt nede. Du ramte borgen, eller noget? Nej, borgen, ja, måske borgen. Men jeg tror mere, jeg ramte sådan set nede i bunden af den hernede. Okay. Lige omkring hjertet, sådan så lød. Jeg synes ikke, det er i hvert fald lige på bagsiden af borgen. Og jeg synes, jeg havde helt tjek på det. Jeg havde fuldstændig... Altså, jeg var meget spændt. Altså, rigtig klog hjerte banker selvfølgelig, men det var ikke sådan, jeg rystede. Jeg rystede slet ikke på hænderne. Jeg holdt min pind fuldstændig stille. Og stille og roligt. Du vidste, hvordan du gik efter i lang tid. Jamen, jeg kunne se det. Så du, jeg tog ingen chance. Jeg tog kikkerten op og kiggede, for jeg ville ikke skyde gaffel på den. Jo. Og jeg kunne godt se, at der var hvide spidser, sprosser, der stak op over ørerne. Men det havde den anden sådan set også. Men jeg tog lige kikkerten op. Og da du så kiggede den op, så rejste du dig op kort tid efter. Nej, så tog jeg kigget ned igen, for så pludselig kunne jeg ikke se den. Kunne ikke se, jeg lå vred mig faktisk frem og tilbage stille og roligt. Ja. Det der bag det træ, jeg kunne simpelthen ikke se den lige pludselig. Jeg tror faktisk, den var gået ned i et hul. Og så var den faktisk, hele ryggen var faktisk, jeg tror faktisk, den har lagt sig ned. Ja, ja. Så den satte numsen til på et tidspunkt og begyndte at gå væk. Så jeg så kun spejlet på den. Ja, det har jeg desværre ikke engang set. Når jeg så kun spejlet på den, så begyndte at gå væk. Så ej, jeg har mistet den. Den kom gående på 20 meter. Nu skulle den bare fortsætte livet. Så pludselig begyndte at gå væk fra mig. Øv. Så vendte den om igen og begyndte at gå skråt tilbage. Og så kan den ligesom gå ned i noget, så kunne jeg ikke se den. Så tænkte jeg, nej, hvad er det? Så lige pludselig kunne jeg godt se, at noget bevægede sig igennem det høje græs. Så kom den ligesom lidt op igen. Og så stod den stille. Så stod den faktisk, jeg tror den faktisk stod ud. Den stod der og æssede lidt i noget græs og lidt andet. Så nu giver vi den lige 5 minutter mere. Så går vi bare den vej, fordi den løber den vej der. Så går vi derud, hvor pinen så gerne skulle være. Og så kigger vi på, hvordan det ser ud. Det var i hvert fald en rigtig god, stor krop, der var på den buk, så det er en moden buk. Du skal selv gå hen til den. Ja. Til den er her, det er mig. Ej, hvor den flot. Jeg har altså ramt benet på den, hva? Ej, hvor den flot. Du har, ja, det har du, men den er død. Ej, hvor den fint. Ej, jeg kan holde den til, kan jeg se. Ej, hvor er den flot, man. Prøv at se, den får altså også benet der. Jo, men far, den er død hurtigt, den. Det er begge, det er derfor, pinen sidder inde i begge borgerne, simpelthen ramt de to knogler. Det vi jo ikke kunne forstå, som I så på filmen, hører os nok ikke snakke, det var, at vi kunne ikke forstå, at pinen simpelthen knækkede, og vi fandt den anden ende, og den var ikke løbet i. Den var ikke gået igennem, jo. Ej, hvor den flot var. Ej, så må jeg lige se. Hold da op, far. Tillykke, mand. Ej, hvor den flot. Tak skal du have. Jeg følte selv, at jeg var helt rolig i skuddet og gennemførte skuddet fint. Men den bevægede sig godt nok lige lidt, og den står jo ligesom og slikker sig op på ryggen der. Så tænkte jeg, men så aner den jo ikke noget. Den er jo ikke alert, eller der er ingenting. Den sikrer jo ikke. Den står bare og hygger sig.
Den kan ikke nå at reagere. Måske har den bevæget sig lidt, eller også har jeg kommet til at holde lidt for langt frem på den. Men den står jo også nede med benene, jo. Så meget foran er det altså heller ikke. Men den må heller ikke være 5 cm længere frem, så var den blevet anskudt, du. Heller 5 cm bagud end 5 cm frem. Men den døde i løbet af 15-20 sekunder. Det vigtigste er, at den døde hurtigt, og den, vi kan selv kunne finde den. Ej, det er en flot bog. Ja, den er sindssygt flot. Hvor sådan nogle flotte perler, den har, du. Hvad sagde du, Rudi? Hvad? Hvad? Hvad sagde du, at jeg ramte den der? Er den flot, eller hvad? Jeg sagde, du ramte den. Ja. Men det er du sagde sammen. Nej, men det er... Hvad siger så, det er lige før, jeg tror, den. Den er meget stor i kroppen også. Er den ikke flot, I mener? Hold da fest. Jeg er glad, at jeg har feber, kan jeg? Ja. Er du glad, Bella? Ja. Er det ikke flot? Og så hvor tykke perlerne har den, eller så tykke stikkerne har nede i bunden på den her. Og hvorfor kan du huske, hvad jeg sagde til dig? Hvorfor det kan være, du har ramt den lidt forhånd? Ja. Ja, Gabber, du har ret. Du har ret. Var den lå den lige her? Jeg var også bange for, at jeg ramte det lavt. Lå den her? Ja. Den lå lige her, ja. Vi fandt den her. Det kan godt være, hvis den har stået lidt sådan her med benet. Og så den stod lidt skråt for, så har den nok gået lige direkte ind i hjertet, hvis den er lidt skråt. Må jeg løbe ind og sige det til mamma? Det skulle man næsten tro, siden den er død så hurtigt. Tillykke. Tak. Fedt. Må jeg gerne sige det til mamma? Jamen, ja, det må jeg gerne. Men nej, min smukke, smukke råbuk. Kæmpe stor jagtoplevelse har jeg haft. Og delte med min datter, og delte bagefter med mine børnebørn. Det er et kæmpe stort privilegium, man har. At være naturelsker, dele naturen med sin familie, gå ud i naturen, høste hvad naturen kan tilbyde dig som menneske. Det her det er et vildt dyr. Den har levet i skoven, den har været meget sky, den har meget bedre sanser end jeg har. Jeg har udfordret den på dens præmisser med knase grene, naturen har været imod mig. Dyret er meget skrapper til at se og høre og lugte sansen, der er 100 gange bedre end min. Og alligevel med buen i hånden, at man har mulighed for at overleve sådan et dyr. Det er en fantastisk naturoplevelse. Fantastisk oplevelse. Og også at bringe noget hjem fra naturen, om det er som lystfisker, eller som svampeplukker, eller om det er jæger. Det er at gå ud i naturen, hvor man finder fred, hvor man oplever naturen tilbyde sig for en, og så man får det med hjem, som man kan tilberede. Det er dejligt økologisk kød, det findes ikke bedre, og noget man har været ude at hente på den måde i skoven smager jo bare bedre. Det her det er et stykke vildt, som er meget vanskeligt at få fat i med en bue, og derfor synes jeg, at jeg overlistede den på den måde. Nu det her, det er en moden buk, det kunne glæden have været lige så stor, og kødet er faktisk endnu bedre, hvis det havde været en ung buk. Som bue er man glad for det, man kan skyde, og man skal ud mange gange for at have helt med sig. Jeg synes på den måde, at man går ud og henter sin mad ud i skoven, eller på marken, eller ved stranden, hvor den nu er, i stedet for at ligesom, man kan sige, støtte den her masseindustri, der er bygget på kommercielle interesser, hvor dyrene bliver masseproduceret, genmanipuleret, inficeret med væksthormon, for at de kan vokse så hurtigt som muligt. Ja, sådan er det, og det må man selv om, men man skal i hvert fald ikke have noget imod jægeren, der udfordrer et vildt dyr, som oftest vinder, og en gang imellem er man heldig, og tager den med hjem. Det må være sådan, det er meningen, det skal være. Modsat det andet, jeg nævnte lige før. Så jeg glæder mig virkelig over det her, og vil gerne dele det med alle andre, og kun opfordre folk til, måske komme mere ud i naturen, om man er lystfisker, svampeplukker, eller hvad man nu er, eller jæger. Så er det altså et kæmpe privilegium. Vi skal aldrig glemme det privilegium, og vi skal være taknemmelige for det. Og det er jeg her nu. Det er jeg virkelig lykkelig for det. Nu skal dyret, den skal brækkes, og så skal vi lade den hænge lidt, og så skal jeg skære kødet ud, og så glæder jeg mig til at lave en rigtig dejlig bøffer med noget bacon omkring på grillen, som vi alle sammen kan lide. Er det ikke rigtig, dreng? Jo. Det bliver bare godt, det her. Tak for en herlig aften. Det var godt, vi fandt den. Den ramte simpelthen i hjertet. Ja. Det er godt se, at den har lige snit i hjertet med det ene blad. Det er derfor, den er død i løbet af de der 20 sekunder. Det er sprøjtet ud, men det kom jo ikke rigtig ud af dyret, fordi det var faktisk ikke gennemskuddet. Det var to borge, så spidsen sidder et eller andet sted inde i borgen. Jeg har ikke fundet spidsen på den. Den skal passe på sine fingre. Ja. Men den er i hvert fald død meget. Ja. Vores skud i hvert fald. Ja. Jamen det er det da.
Ja, det synes jeg. Hjertet kan vi godt lide. Kan du holde hjertet måske? Jeg holder et hjerte. Du vil gerne spise hjerte, Emanu? Ja! Jeg kan se, der er et gennemskud fint i borg. Smager det med rigtig godt hjerte. Ej, ikke noget ro. Nej, det smager. Det ved jeg ikke, om det smager godt. Hvad med dine fingre? Hold da op, men det er godt, hvad det er. Altså ikke meget for det. Åh, hjerte. Simpelthen ikke meget for det her. Ej, pas på, far. Måske skal du gøre det, når det er, du... Dagslys, mand. Ja. Hvorfor i hvert fald spise alle gange? Pas på, tænk, du kunne virkelig komme galt et sted med din hånd. Hvad kan der ske? Prøv at forestille dig, hvordan den har kørt ind i døret, der var. Om han kan bare skære sine fingre og frygte. Det gør mor for hele tiden. Nej, men på en pilspids. Der er den. Der er pilspidsen her. Kan du se det her? Den er knækket. Spidsen er knækket. Så er der en stadig med...